der er Oliver-manden. Det kan jeg ikke huske. Hvis I vil se hans video, så hedder vi røde. Så Nej, den hedder News. nå. Her er lidt Black Ops. Bare den bedste noob i verden. Kom over, mand. Jeg har fundet ret. Vi skal lige se en kamera. Hvor klamt sagt. Please come now, stop to fashion. Jo. Oh yeah, that awesome nille. Don't say Nej, jeg kunne ramme ham. Nej, kom over. Nej. så kan du falde ned med lærte, kan du? Jeg kan ikke lide det. Han dræber mig. Jeg synes, at big idiot.